Mel Gibsons Maya-film Apocalypto fra 2006 er god underholdning, og den gør et indtryk på de fleste. I filmen 2012 bukker hele verden under for omfattende oversvømmelser. This mass suicide adhered to the Mayan calendar, which predicts the end of time to occur on the 21st of December of this year. Der er nogen, der mener, at vi bliver ramt af en gigantisk planet. Andre mener, at skiftende poler vil forårsage alverdens ødelæggelse, eller at planeternes særlige placering i universet den 21. december bliver årsagen til vores undergang. Der er også teorier om, at solstorme vil brænde det hele op, og der er nogen, der mener, at det hele sker på én gang. Mange har fået det indtryk, at de gamle mayaer var et overnaturligt folk, og at de for tusinder siden har forudsagt jordens undergang i 2012. I anledning af jordens undergang er vi inviteret til dommedagsfest hos Danmarks Radio. Mange profetier fortæller, at jorden går under den 21. december 2012. Hvordan vil du bruge din sidste aften? Vi sender live fra jordens undergang fra DR's koncerthus. Grin og græd, mens vi tæller ned mod klokken 22, 18, 13, hvor det hele måske er slut. Ja, hvad er Maya-kalenderen for noget? Det er et godt spørgsmål, og spørgsmålet om den kan fortælle os noget om vores kultur og året 2012 er tilsyneladende årsag til undren og fascination for rigtig mange mennesker i dag. Spørgsmålet om Maya-kalenderen er relevant eller ikke relevant for os lige nu i denne del af verden, er aktuelt, hvor vi nærmer os den 21. december og et nyt cyklusskifte i det såkaldte langtællingssystem, der var en integreret del af Maya-kalenderen. Vi må spørge os selv, om vi nogensinde bliver i stand til at tolke mayaernes langtællingssystem, og hvad der er vores forudsætninger for at gøre det. Først da kan vi afgøre, om Maya-kalenderen kan fortælle os noget som helst om den moderne verdens udfordringer. Men for at forstå Maya-kalenderen, må vi prøve at forstå Maya-folket. Langt forud for vores tid, for ikke at sige en helt anden kulturel og geografisk kontekst end den danske anno 2012. Vi bevæger os til Mexico, i nærheden af Guatemala, Belize, Honduras og El Salvador, hvor kalendersystemet havde sit ophav for mere end 2000 år siden. Men hvis vi gør os nogle forhåbninger om at forstå mayaernes kalendersystemer, må vi prøve at komme nærmere en forståelse af fænomenet tid i den vestlige del af verden. Hvor tror vi, at vi kommer fra? Hvad er tid for noget, og hvordan forholder vi os til det? Universet har udvidet sig i 13.500 millioner år. Jorden er 4.500 millioner år gammel. Vores tidsregning begynder ved Kristi fødsel for 2012 år siden, og siden da har vores kalender bevæget sig stødt fremad. Vi opfatter tiden som et lineært system i eventlig fremdrift. I modsætning til de gamle mayaer, der opfattede tiden i cirkulære perioder og indrettede deres verden derefter. Mexico har en meget varieret natur. Der er stor forskel på de bjergrige regnskovsområder i syd og lavlandet i nord. Den mexicanske befolkning er lige så forskelligartet. Der bor 130 millioner mennesker i Mexico i dag. De fleste taler spansk, men derudover tales der 68 andre sprog og 364 forskellige dialekter. Næsten halvdelen af befolkningen lever under fattigdomsgrænsen, men Mexico er stadig en voksende økonomi.
Mellemamerika blev beboet af over 25 millioner mennesker ved europæernes ankomst for snart 500 år siden. I løbet af de følgende 100 år efter europæernes ankomst døde over 90% af befolkningen. Kolonikrigen og koloniherrernes udbredte udnyttelse af folket bragte i sig selv mange ofre. Men den største dræber var de sygdomme, som europæerne bragte med sig. Mange af de oprindelige kulturer i Mellemamerika delte en række kulturelle fællestræk. Området karakteriseres derfor som det mesoamerikanske kulturområde. Mesoamerika omfatter det meste af Mexico, Guatemala, Belize, Nicaragua, Honduras og det nordlige Costa Rica. Mayaerne er blot én befolkningsgruppe blandt mange andre. Mayaernes kalendersystemer er bygget op omkring iagttagelser af den virkelighed, der omgav dem i naturen og i kosmos, og i mayaernes verden blev alt i naturen, i tid og i kosmos regeret af tusindvis af guder, der overlappede hinanden. Mayaerne, og i særdeleshed de enevældige mayaherskere, der opererede som et medium mellem de jordlige affærer og guddommelige kræfter, indrettede sig i højeste grad efter kalendersystemernes cyklusser, gentagelser og overlap i et større tidsmæssigt perspektiv, hvilket gjorde dem i stand til at forudsige noget, der ligner vores forståelse af skæbners betingelser og mønstre i naturen, i kulturen og i kosmos. Men kalenderne var ikke bare esoteriske. De fungerede også som et værktøj til kronologisk at nedskrive jordlige begivenheder i historien, såsom erobringer, ægteskaber, blodudladelser og især dynastiske skift og bedrift. Tolkien, 260-dages kalenderen. Tolkien udgør profetisk basis for en række skæbnesbestemmende cyklusser, hvilket blandt andet betød, at nogen blev navngivet efter den dag, de var født i Tolkien-kalenderen. Harp, 365-dages kalenderen. Harp indretter sig efter bevægelserne af jorden i forhold til solen og månen, og var frem for alt en solårskalender, hvis formål i højeste grad var at vejlede om naturens gentagne cyklusser. Kalenderrunden. Tolkien og Harp forenedes i kombination og genstartede hver 52. år. Mayaerne gjorde ikke meget brug af 52-årskalenderen, men det gjorde de fleste andre mesoamerikanske kulturer. Heriblandt aztekerne i det centrale Mexico. Den aztekiske solsten afspejler således Xiomobili 52-årskalenderen, som ofte misvisende bliver vist i sammenhæng med Maya-kalenderen og 2012. Aztekerne troede, at verden sluttede mod enden af Xiomobili, og at de levede i den 5. tidsalder. Men dette har intet at gøre med Mayaerne og 2012. Mayaerne gjorde ikke brug af Xiomobili. Mayaerne gjorde derimod, som de eneste i Mesoamerika, brug af den såkaldte langtællingskalender. Og langtællingen er den eneste mesoamerikanske kalender, der om nogen peger på 2012. Den tidligste langtællingsinskription finder vi i Chiapas Del Corzo, uden for den moderne by Tuxtla Gutiérrez i Chiapas-regionen. Chiapas Del Corzo ligger uden for Maya-området. Inskriptionen er skrevet i en ismaniansk skrift, der blev brugt af det formodede mesoamerikanske moderfolk olmekerne ved Golfkysten, hvilket indikerer, at langtællingen har sit ophav uden for Maya-området. Fragmentet nævner året 7 baktuner, hvilket svarer til 7 perioder af 144.000 dage. 16 katuner er hver 7.200 dage, 3 tuner er hver 360 dage, 2 winal er hver 20 dage, og 13 kin er hver 1 dag, hvilket svarer til år 37 før vores tid, kalkuleret fra mayaernes mytiske kreationsdag i år 3114 før vores tidsregning.
Der findes ingen tidligere inskriptioner, der refererer til perioden fra år 3114 til år 37 før vores tid, hvilket taler for, at langtællingskalenderen blev taget i brug i århundrederne før vores tidsregning. Den ene af de 2 eksisterende inskriptioner, der refererer til 2012, er fra det såkaldte monument 6 fra Tortuguero i Chiapas. Inskriptionen er en del af en længere tekst, hvor kongen Balamajau i starten af det 7. århundrede indvier en rekonstrueret bygning. I sammenhængen refereres der til bygningens egentlige oprindelse i år 510, og i den forbindelse slutningen på Baktunen i 2012. Teksten danner rammer for et narrativ, der først beskriver bygningens genopførsel af Balamajau, dernæst dets egentlige opførsel 100 år tidligere, for til sidst at informere om, hvornår begivenheden fandt sted i forhold til slutningen af Baktunen 1400 år senere i 2012. Der nævnes intet om fremtidige hændelser. Et fundsted på det arkeologiske Maya-site Hultun bekræfter, at det 13. baktunskifte i 2012 ikke er det sidste. Her beskrives et 17. baktunskifte over 1000 år ude i fremtiden. Mayaernes kalendersystemer stopper ikke den 21. december. Maya, usted lo sabe que ya va a terminar el 22 de diciembre. ¿Han escuchado? Porque tiene su inicio, pero no es el fin del mundo, sino que va a terminar un ciclo. Es una era que va a terminar. Y después el calendario maya se hizo en el año 3114 antes de Cristo. Y ya hasta por 2012 que estamos ahorita, ya cumple sus 5126 años. Es un cambio que va a ser un ciclo. Termina otro y vuelve a empezar otro nuevo. No es el fin del mundo. Así lo sabemos nosotros. Mucha gente piensa que es el fin del mundo, pero no. Como lo vivimos actualmente, que cada año termina un año, termina en diciembre y empezamos enero, otro nuevo año. Igual está también el calendario. Fue una cuenta muy larga, ese fue antes de Cristo. Okay, ready?